Biologi og søen som økosystem. En sø er et vandområde i lavtliggende områder på landjorden med stillestående eller langsomt gennemstrømmende vand. De forskellige insekter i søer. Insekterne er meget forskellige alt efter om det er rent vand eller beskidt vand. Hvis det er rent vand lever der f.eks. vårfluelarver, slørvinger, guldsmede eller døgnfluer. Hvis der er beskidt vand kan der leve tanglopper, vandbænkebidere, dansemyggelarver, igler og posthornsnegle. Disse tre kan leve i begge steder, og det er vandkalve, buesvømmere og rygsvømmere. Da vi selv var ude og undersøge en sø, var de dyr vi fandt, eller insekter vi fandt mest, dansemyggelarver og igler, hvilket vil sige at den sø vi var ude ved ikke var så ren igen. Der findes forskellige planter i søer. F.eks. åkander, vandpest, gåsemad, tang, tagrør, havfruehår. I den sø vi var i, var der for det meste gåsemad og vandpest, hvilket vil sige at søen ikke var helt så ren igen. Abiotisk, det betyder ikke at leve. Det omfatter f.eks. lys, sollys, vind, nedbør, altså levesteder, sæsonerne på året, efter skydækket og sådan noget. Ja, og temperatur og sådan noget. Og placeringen af økosystemet, altså søen, vil afgøre hvor meget sollys vandet får, og det vil styre fotosyntesen via det. Abiotiske ting som solskin kan overleve uden biotiske faktorer. Solen behøver ikke levende ting, der skal rundt for at eksistere eller at skinne på jorden. Biotiske faktorer, det er levende ting i økosystemet. Fra de mindste bakterier til de største pattedyr skal alle de abiotiske faktorer for at overleve. Ja. De har brug for at få luft til at ånde og lys til fotosyntese. F.eks. hvis økosystemet er lille, vil de biotiske faktorer være afhængige af abiotiske faktorer. Ja, vil de være afhængige af abiotiske faktorer i en større grad, end hvis økosystemet er større. Hvis der er meget forskellighed i økosystemet, nej, lige meget. Eksempel på fødekæde i søer. De fleste fødekæder starter med fuck dig. Eksempler på fødekæder i søer. De fleste fødekæder i søer starter med encellede alger, altså planteplankton, som bare er åkander og organismer, som svømmer rundt i vandet. De bliver så spist af flercellede dyr som dyreplankton, hvorefter at småfisk som skalle og brasen spiser dyreplankton for deres næring. De bliver så spist af de større fisk, rovfisk, der er blandt gedde, som er en af de største fisk vi har i vores søer i Danmark. Søens onde cirkel. Søens onde cirkel starter, når man tilsætter næringsstofferne nitrat eller fosfat, hvilket gør, at algevæksten vil stige. Når algevæksten er steget, vil vandet blive mere uklart, så det bliver sværere at se for dyrene. Rovfiskene vil ikke kunne jage, fordi de har meget svært ved at se, og derfor så smutter de videre til en anden sø. Hvilket vil sige, at der ikke længere er rovfisk til at sørge for, at der ikke kommer for mange skalle og brasen. Når der er for mange skalle og brasen, vil der ikke være så mange dyrplankton mere, på grund af at skalle og brasen spiser dem for hurtigt. Når der ikke er så mange dyrplankton tilbage, vil algevæksten stige igen, hvilket resulterer i, at det bliver endnu sværere at se. Mange alger vil dø, og dermed vil bunden blive dækket af døde alger, så det bliver mere sumpet. Der vil komme iltsvind på grund af alle de døde alger, og derefter vil rovfiskene helt forsvinde. Derfor er det yderst vigtigt, at vi ikke tilsætter så mange næringssalte ved at kunstskyde de forskellige marker, og vi skal skalte af via det og være mere økologiske, så søerne kan leve. Hej hej.